Pierre og Sotte, den store VM-quiz, og det her, det er den svenske semifinal. Og vi kører den på svensk, så vidt muligt. Sotte, du får den første frågor. I forbindelse med VM i 94, hvor Sverige jo fik bronze, så blev låten "Når vi graver guld i USA" et kæmpe hit. For hvor mange vekker lå låten på den svenske single-hitlist? Er det A, 10 vekker, B, 25 vekker, eller C, 25, undskyld, eller C, 40 vekker? B. Det var 40 vekker. 0 point. Så er det dig, Pierre. Kenneth Andersson, han blev svensk topscorer ved VM i 94 med 5 mål. I 2017, så blev han svensk veteranmester i hvilken sport? A. Længdespring. Længdhop. B. Enkeltstart på cykel. C. Petang. C. Hvad var det? Petang. Du ved den franske sport. Jeg tror på B. Det var længdespring. Længdespring. Ja, veteran. Ja, okay. Svensk mester. 0 point. Nu skal du se her. Anden runde, så er det, du får et billede. Og så skal du ud fra det billede fortælle mig, hvilken VM-slutrunde er der tale om? Hvilken? VM-slutrunde. Hvilken VM er det? Og så kan du lige holde det op fra kameraet. Ja, tak. Ja, det er på begge sider. Sådan. Ja, det er samme. Svårt. 2010. Det er rigtigt. En point. Forfærdelig VM med Vuvuzelaen. Hvad da? Vi vidste det da. Men jeg tænkte, de vann jo 2010, så det måste... Ja, det er sant. Bra. Og så har han en Vuvuzela. Ja, fugtigt. Ja. Hvad tror du? Det er Ronaldo. Poeng. Ja, det er Ronaldo. Men hvilken VM? Ja, kom ikke. 2006. 2002. Ej, 2002. Nå, så er det, du fører med 1 point mod 0 inden sidste runde. Og nu skal I bruge tavlen. Hvor høj er VM-pokalen? Hyre mange centimeter. Og I skal skrive jeres bud på tavlen. Gerne med decimaler. Tættest på får pointet. Hvad er det for noget? Du skal skrive centimeter, hvor mange... Hur hög den är. Ja. Mm. Ja, så må I gerne vise svaret. 45,4. 45,4 og 41. Jeg kan sige, at VM-pokalen er 36,8. Nej! Sotte, gratis! Jeg skrev 35 først. Sotte, gratis. Du er i finalen. Tak så mycket. Bra, tak.